Skidt, når vi sætter dem på plads. Så det er sådan et en slags komøde? Det kan man godt kalde det. Men nu, hvis man nu forestiller sig, at man sidder derhjemme, og man ikke aner, hvad der foregår, hvad kan man så sige det? Modelkonkurrence for køer. En modelkonkurrence for køer? Ja. Så det er simpelthen på med den lyserøde ballerinakjole og så ind og lave pirouetter? Nej, en nøgne. I nøgne? Ja, i nøgne. Det er simpelthen noget. Det ved jeg ikke, om man kan sælge fjernsynet, jo. Kan du ikke fortælle mig, hvad der er, der sker her? Hvorfor er der så mange køer? Det er fordi, vi vil gerne vise vores køer frem. Og hvor er vi henne? Vi er til landsbyen Herning. Fantastisk. Det ser jo nærmest hyggeligt ud, det hotelværelse, jeg har lejet mig. Det er også rent hyggeligt. Er det sådan, man kan få en plads herinde? Eller? Kan godt. Du kan få en, der er godt strøet op her. Det ser sgu godt ud. Ja. De der brune køer, hvis man nu bor inde i byen, så kunne man jo godt forledes til at tro, at det er dem, der laver chokolademælk. Ja, sådan hænger det desværre ikke helt sammen. Nå, det er der alligevel ikke. Nej. Det er fantastisk, det. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra Lindsby i Sønderjylland. Så I har simpelthen kørt langt for at komme herop? Ja, og det gør vi gerne. Prøv at finde ud af, hvad for nogen der er kommet, og hvad for nogen der ikke er kommet, når vi skal lave et program. Så laver vi sådan en tidsplan for, hvornår vi skal møde op til bedømmelse. Men er der ikke nogen bookmakers eller sådan noget, som man kan gå ind og vædde lidt på, hvem der nu vinder? Nej, det er der ikke. Det er vist kun helt internt, tror jeg. Det har jeg ikke hørt om. Nej, det er ikke sådan. Så avanceret er det ikke. Det er vist kun på vindeplan, tror jeg. Jamen, kunne man ikke lægge sådan en ovenpå, og så sige, altså folk kunne gå rundt og stemme på de her? Jo, men inden for den her disciplin, så er det jo sådan, at et er, hvordan de ser ud nu. Et andet er, hvordan de ser ud i morgen, når de er spændt op til livet. Det er, du kan ikke gå og kigge på dem nu. Så, fordi, nu ligger de jo i sådan en fase, hvor de ligger forberedt, og så bliver klippet og gjort klar. Ja. Og bliver fyldt op. Det er ikke, når de nu har stået i lastbilen i flere timer, så skal de bruge noget tid på at komme til hægterne igen. Ja, det kan jeg forestille mig. Jeg tror, det må være hårdt for dem, ikke? Jo, det er der. Det er også det. Jeg kunne læse på hjemmesiden, at der kom 160 dyr i går. 160 mærkekøer kom der i går.
helvede gammel mand. Okay. Jeg tror, at 80% er kommet nu. Okay. De kommer nu, for så kan de ikke nå at være klar til i morgen. Altså, hvis man kommer ind med 4-toget og være klar i morgen, så kan det ikke betale sig jo. Fordi så er man jo bare med for sjov. Altså, det... Men hvor mange er med for sjov, eller er alle ambitiøse sådan? Jeg tror, her der er de med. Der er de alle sammen et håb om morgenen. Ja. Fordi altså om man, om man ikke kan gå hele vejen, men så få en ærespræmie eller 23 point eller... Ja. Så det er simpelthen, at man får point? Ja. Okay. Det gør man. Jeg aner jo ikke, hvordan det fungerer. Ja. Nej. Altså man kommer op til bedømmelse, så er der selvfølgelig en, der bliver nummer 1 i holdet. Okay. Og så dommeren giver så... Nå, i højden? Nej, ikke i højden, men i holdet. Nå, okay. Der er altså en, der bliver nummer 1. Eller fløjko, eller hvad man kalder det. Ja, ja. Så bliver de arrangeret. Okay. Og så kan han godt sige, at de første 5 får et 23 point, og resten får 22 eller... Der er et pointsystem, hvor vi bruger 24, 23, 22, 21. Men hvordan bedømmer man egentlig sådan en god? Altså, fordi hvis de nu er spændt så meget op til lige, som du siger, jamen, så skal man jo være i stand til at se igennem det, ikke? Altså... Jo. Altså, det der at blive spændt op, men hvis man ikke som god ikke er vant til det, så har man jo svært ved at gå ordentligt, og, og man bliver utilpas. Man går og skyder ryg, fordi det gør ondt, og alt det der. Så et der, hvis man bare hiver hende ud af standen, og så fylder 15 timer mælk i. Det er ikke alle kører, der er. Og så falder man igennem, når man kommer ud i ringen. Så det gælder simpelthen om at fylde patteren så meget op som muligt? Eller yveret. Så yveret, det sidder godt stadig, simpelthen. Det løfter sig bag til, og det bliver fyldt ud, og benene kommer ud på plads. Og ko, okay. det er ligesom hvis du og jeg, vi skal på toilettet, så bliver man sådan lidt, så man holder, og sådan er en ko også lige før malting. Altså den er sådan helt... Så det vil sige, det er i virkeligheden også taktik, hvor langt i forvejen, hvornår malker man. Det er lidt ligesom, når man skifter hjul eller fylder benzin på i Formel 1. Man kan lige tage en runde mere, men man kan også risikere at punktere. Altså, dem som går meget op i det, de har øvet sig hjemmefra, om det hedder 12 timer, eller om det hedder 14 timer, eller, eller for nogle gange sågar 16 timer måske, og måske endda endnu mere. Ja. Lidt afhængig af, hvorhen de er i laktationen, fordi de har en, i starten af laktationen, så giver køer jo meget mælk, og så flader de lidt ud normalvis. Okay. Og så hvis man tager en ko, som er halvvejs henne, så skal den måske have 3 timer mere mælk i yveret, end den ved siden af. Se, det er jo der, hvor det bliver interessant, ikke også? Fordi jeg kigger jo bare på det og ser alle de mennesker, der sidder og kigger på korøve og sådan noget der, og fanger det i spanden og synes, det er sødt og sådan noget der, ikke også? Men det her, det er jo sådan, så begynder det jo at blive sådan med vilje. Ja, de har øvet sig hjemmefra, det har de. Ja, det er fantastisk. Ja, der er der nok nogen, som kommer, og så bliver den malket, som den men så, næsten normalt viser. Når man så kender til det, som dig for eksempel, kan man så se den er god? Den ja, det kan man da godt danse et indtryk af, okay. Når man ser på dem til daglig. Ja. Men, så kan man da godt, når man går og kigger på dem, så har man en klar forventning om, hvad for nogen, der er med der til sidst. Okay. Men altså, man kan jo blive overrasket. Hvis nu der kommer overspænd på yveret, så kan den jo gøre et eller andet med yveret, og den bliver utilpas, og hvis der nu er et eller andet. Ja. Jeg synes sgu, det er spændende. Det er i hvert fald en anden verden, hvis man ikke kender til det. Jamen det er det, ikke også? Og vores publikum, de ved jo ikke noget. De ved, at mælk, det køber man i dimser, og hvis man køber økologisk, så er det lidt dyrere. Hvordan kender man forskel her på økologiske dyr eller ikke økologiske dyr? Det kigger man ikke på. Det er man ligeglad med? Nej, det er man ikke, fordi de skal have økologisk foder her. De dage, de er her. Okay. Og det kan du se ude i containeren, der står ude, hvor de henter foder, og nogen har det med hjemmefra. Så kan de få økologisk foder. Okay. Det skal de efter reglen, så skal de. Men her, de får ikke mælken med hjemme herfra. Nej. Det leverer de i en fælles tank, og det bliver solgt som konventionel mælk. Okay. Selvom det er økologisk, fordi det adskiller man ikke. Okay. Men det får mælken, men det får de ikke noget for. Nej. Det er en del af prisen ved at være her, men de 3-4 dage, man er her, der... Det er der, hvor I scorer lidt penge med lidt... Ja, eller skud i sin helhed, altså... Hvor mange penge kommer der egentlig ind i af mælk? Det ved jeg ikke. Hvor mange på køer er der? Et par tusind eller sådan noget? Nej, der er 350 sortbrød i kataloget, og en 70 stykker af de rødbrød i kataloget. Okay. Og så er der en mellemting imellem for de røde og jeres. Gange en 50-60 liter eller noget. Ah, så meget. Så meget bliver det. Nå jo, over de der 3-4 dage. Ja, ja. Jo. Det er nok ikke urealistisk. Ja. Og så gang med mælkeprisen. Ja. Men det går til fælleskassen, og det holder nok nogle andre udgifter nede, altså. Ja, ja. De betaler jo også penge for at have en bokser, eller for at have en plads. Det er det, man betaler altså penge for at være med. Ja. Okay, hvad koster det så på kræve? Jeg har jo ikke selv dyr, så jeg ved, det har jeg aldrig før haft dyr med. Ja, jeg har aldrig haft dyr med her. Okay. Jeg er bare ansat jo. Nå. Men de betaler et eller andet per boks.
Og med den boks, så må de være her. Der er strøelser, der er foder, og der er vand, og de må malke, og de må bruge højstrømsrenserne til at vaske og det hele. Men til gengæld, så ligger de mælken her, kan man sige. Ja, ja. Ja. Så det går måske lige op. Det skal jeg ikke kunne sige. Det må vi jo gå lidt ind i. Men det er jo en del af gamet, når man er. Det her, det er jo, kan man jo kalde, for mange vedkommende, så er det jo hobby, eller det, der gør dagligdagen sjov, når man er derhjemme, man kan. Nå, jamen, jeg har også set, at der er mange familier, der kommer, ikke? Ja. Altså, så, hvor de så sidder, og de ser jo, det er jo fandme nærmest hyggeligt, og jeg vil tænke på, om jeg ikke kunne lege sådan en, fordi det ser da hyggeligere ud end mit hotelværelse, jeg har leget, altså, det er ja. Sgu ikke noget særligt, ikke? Jo, de næste 48 timer, så vil der være folk i stallen konstant herinde. Det er først, når vi når hen på den anden side af fredag, så slapper man lidt af, fordi så er de store konkurrencer slut. Så det vil sige, folk begynder at tage hjem fredag? Nej, de skal være til lørdag eftermiddag. Okay. Men lørdag, der er det i morgen, det er den store dag, og så ja. På fredag er den sådan den halvstore dag. Okay. Men så fredag eftermiddag, så... Så bedømmelsen, den foregår i morgen, hvor de bliver trukket rundt? Det er der, hvor man bare skal være klar. Okay. Det er også derfor, hvis du først kommer med køret kl. 8 i aften, og de skal være klar kl. 9 i morgen tidlig. Det er et hårdt program for en malkeko, som malker en 30-40 km. Ja. Så derfor er der jo mange, der kommer tidligt i dag, og en gang så kom der jo en hel flok i går. Og det er simpelthen for, at de er klimatiseret. Ja, at de bare er klar. Ja, ja. Du med så? Jeg har bare en med. Nå. Det er ferie. Så det er i virkeligheden en campingferie med... Med indhold. Med indhold. Medbragt. God undskyldning. Nej, jeg havde vel tre til, men så var vi på en lokal skue oppe i Jørgen. Der fik vi et røvfuld. Der fik I røvfuld? Ja, det må man sige. Okay. Så kunne vi godt styre os lidt. Så er ikke mig ved at tage med hernede. Nej, fordi det er vel heller ikke helt gratis, er det? Jamen, det er... Penge her, hvis jeg betaler sig, det må man slippe jo ikke for, men... Det er, hvad hedder det, konkurrencen hernede, der er sådan noget hårdt. Jamen, det ser jo, det er sjældent, og det koster jo, at det er altid jyder, der vinder. Det er godt, fordi de er bedst, så... Jamen. Hvad er det for noget, det der? Foder. Hvad er det lavet af? Græs og majs. Det er simpelthen sådan en lækker rigt blanding. Ja. Det er kun lækker. Ja, jo, det er en lækker rigt, men det skal være sådan her. Babes, der er her, de er fantastisk. Halv. Okay. Mest babes. Hvorfor sidder der tre piger her hos Steve og kigger på kuglumser? Fordi der er sjældent noget bedre. Ja, det er simpelthen fantastisk. Ej, vi er lige ved at lære hende at blive lyver. Ja. Det er noget, man gør som ja. Bikini-linje-agtigt. Ja, det er det. Det er
Så I er også på lortevagt, eller hvad hedder? Ja, det er vi også på samme tid. Hvor er det, vi er henne? Vil I ikke fortælle os det her? Vi er på dansk ude i Herning. Okay. Så I er simpelthen taget på campingferie i virkeligheden med jeres dyr? Ja, det er set. For at møde andre på campingferie med deres dyr? Ja. Det er en subkultur. En ukendt subkultur i Danmark. Så man skal simpelthen have en ko for, at man er velkommen? Nej, det høres man ikke. Så vi har mange hjælpere med, som ikke har kørt, som så bare hjælper os. Så man kan også låne ko? Ja, altså Helle har ikke kørt, hun er bare med os. Hun er så under uddannelse som katteklipper? Ja, og hun er faktisk god til det. Så det overlader vi til. Jeg siger landmand, så de ikke tror, jeg er sådan en landbygge. Hvorfor gør man det? Er det for, at de skal se bedre ud? Naturligvis. Ja, det er for at understrege sig og få det mere fremhævet. Kan de være store, eller? Ja, nej, det betyder, de skal bare være vel til hæftet, altså ikke. Men det er nok ikke også tydeligt, at høre om det. Det er altid eksperter. Dem, der ikke er helt eksperter, der ved det, der fortæller det sjovt. De andre, de går ind i vi klipper bare, så, må de, så klarer de andre at bedømme det sådan. Hvor kommer I? Vi kommer fra Djursland. Ved at snakke nemlig med en, der havde forstand på det i går, ikke også? Så det var sådan en ny dimension, så det vil sige, at vi har i virkeligheden en hel masse køer, der kun tænker på én ting. Ja. Hvad er det, de venter mest? Men er det lykkedes her i nat? Det er godt fint. Alt sammen gået, som vi skal? Ja. Ja, det var dejligt. Vi havde blevet planlagt at komme tilbage, men da først hotelsikken den havde ramt ryggen, så var der bare fuldstændig umuligt at komme op igen. Så alle ungerne over sover nu? Nej, de er så småt begyndt at vågne. Okay. Hvornår skal I ind derovre? 20 minutter over 9 skal vi passe. 20 minutter over 9? Fedt. Ja, vi er der. Jeg håber vi jo, at I vinder, så vi har det hele. Der var han jo. Sådan. Ja. Har det været en god nat? Du er ikke blevet helt slidt op af alt det lort. Du skal have noget kaffe, skal du? Er du også med i det der dyrskue, hvor de tager på med kalve og sådan noget? Ja. Hvor fedt. Hvad har du med der? Den der. Okay. Hvad hedder den? Brit. Okay. Okay.
mælk kommer der egentlig på sådan en dyrskue her? Oha, hvad kommer der? Der kommer nok en 12 tons hver dag. 12 tons hver dag? Ja, 12 tons hver dag. Måske er 16. Det er fandme da mange penge. Ja, det er det. Ja. Ja, det. Er det så dig, der henter det hele? Ja, det plejer det være. Hvert år? Ja, det har gjort flere år i træk. Fedt. Ja. Ja. Ja, det er jo sådan noget med traditioner, det er noget, man det kan det er tradition, det her, ja. Ja. Hvor kører du så hen? Er der så et mejeri i nærheden? Det kommer til Navim. Navim? Ja. Det ved jeg jo ikke rigtig, hvor jeg er. Det er lige her uden for Hvidebæk. Okay. Ja. Okay. Så, ja. Hvad er det så to gange om dagen, du er her? To gange om dagen, ja. Klokken 8 og så klokken 6. Hvor mange steder har I? Det er det her og så dernede? Bare to steder, ja. Okay. Ja. Ja. Ah, okay. Ja. Det er super hyggeligt derude. Det er jo sjovt at se alt det her, når man ikke kender til det til daglig. Det er fantastisk. Og det er mange mennesker, de hygger sig op. Jamen det, vi skulle have været her i går aften, men altså efter at have en lang dag i går og komme tilbage til hotellet og lagde sig ned, så klæbede sengen sig så godt fast, så man simpelthen ikke kunne få den med sig. Det kan man se, når man kommer herom med Lastal herom. Det er det samme, der står her hver år. Og man kan se, at de har dækket op med rundstykker det hele, så det hygger sig. Ja, det har jeg så hyggeligt op på. Folk er i godt humør. Og men altså, det var jo lige før, jeg prøvede at komme ind i stallen og sove, fordi det ser noget hyggeligt ud i mit hotel. ja, det er ikke noget. Lige sådan et lag på, du, og så. Ja. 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 Det vil så sige, det er mælken. Ja. Jeg rammer fra til mælkespænden, altså når landmænd de er færdige med at mælke, som de gør her, og så er der stadigvæk lidt skidt i mælkespanden, og så det renser jeg og sugekopper og ja, alt over hele i spanden. Hvor mange af de der spande vasker I om dagen så? Ja, 1000 eller sådan noget. 400 eller sådan noget. 200. Ja, det er i hvert fald 200 og flere. Hvad gør I ved mælken? Ja, det er det sådan en kæmpemæssig blandet mælk fra hele landet så? Ja, det gør det faktisk, fordi at landmændene, de har lavet, når de er færdige med at mælke, så hælder de deres mælk herinde ved siden af derinde. Ved sådan en lille bære, og så suger det den automatisk ind i mælketanken. Okay. Og så kommer Arla og henter det en anden. Tobias, jeg har ikke nogen penge med! Jamen, vi har ikke ret. Til min bror og til min bror. Of course, just a little bit more body, a little bit more strength. And a really beautiful, young-looking heifer in fifth place. We go further down the line in this class. Look at the rear runners. They've all got the rear runners. And look like they'll all get lots of milk. And that goes right down to the bottom one. So we'll give them a round of applause, please. Give them a clap, Sarah. Cheers, John. Og jeg skulle lige kort sige om Plank Hans Grateful, som han også har brugt for en halv time siden, ser, at en meget stylish og en fantastisk god ko. Der vinder især på grund af sine lemmer over Toren. Toren er også en rigtig god ko med en super type, dejlig type, og hun vinder over ko på 3. plads 345, som er en dejlig type ko også. Men her fireren peger han på 348. Kunne have vundet med ham som rigtig gode på vores første gang i det her hold, og han har givet på det på 5 med 23 og resten med 22. Hvis Erik har du kommentarer til holdet heroppe, værsgo, vi trækker fremad. Ja, her er det jo lykkeligt til det her, og nogle førstehalskører. Rigtig godt hold kører, som også viser jer giver 6-23 point, og de resterer med 22 point. Man kan altså godt være gode venner selv, men det er jo Ja. Jo, vi er kollegaer, jo. Og der er vel lige sådan et par minutter, hvor man håber på, at de andre lige
går helt galt, og man så ringer. Ja, ja. Det er jo det øjeblik, vi lige skal se, om vi kan finde her. Jo, der er det mor. Ja. Forventningen, glæde, det er mange gange den største. Hvorfor er der nogen, der skal ind på den her side her, og så er nogen, der skal ind nede i den anden? Er det forskel på dyrene? Eller? Jamen, de sortborg går ind her. Nå, det er de rødborg, der går ind her nede på siden. Ja, det er farven, der er forskel, det tror jeg. Så det er fordi, I matcher bedre med det grønne derinde? Så. Ja. Insider-tips om, hvem der går hen og vinder? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Mads. Det er simpelthen, hvem der er heldigst lige derinde på gulvet. At man ikke kigger sig i pirouetten. Og... Ja, det er jo... Dem her, de har været udstillet for 2 år siden som kalv, i det, man kalder derbykonkurrencen. Okay. Og nu kommer de så som ko, og så har vi indbetalt penge. Der er jo en pengesum på 40.000, der bliver delt mellem de første 5 i det hold her. Og så der er penge i det. Ja, ja. Nå, for jeg var nemlig på udkig i går efter en bookmaker, fordi at med så mange dyr og så åbenlyse muligheder for, så burde der være gang i noget online betting eller noget. Ja. Ja, det tror jeg jo ikke, det er. Men, Så for at inddrage resten af befolkningen og alle dem, som ikke gider at komme, ikke? De kan så sidde derhjemme på internet. Ja. Små portrætter af dyrene, så det kunne være fedt at lave. Ja.